Nu kommer der rytterridende her også. Spændende. Skovridning er altid spændende. Jeg har 2 piger, der går til ridning. Man kan ikke stoppe med at snakke om heste hver aften. Det bliver man ikke den gladeste far af, for det koster penge. Så er vi på jagt igen efter skovbilledet her i skoven. Jeg har taget kameraet frem fra starten af for at kunne se, hvad der sker i søerne, når der er, at man er i gang med at lede efter noget. Som sagt er det altid dødbesværligt i skoven, for der er så mange ting, og man skal finde det der enkelte lille ting, man skal separere. Men lad os se, hvad der sker. Jeg har lige sat min 150 mm objektiv på, fordi at der står et egetræ herinde, som er mørklet og det hele, så jeg tænkte, det kunne være noget, jeg kunne få frem. Men det spørgsmål om min 150 mm er nok til at nå helt derud. Jeg tvivler, men det skal jo prøves. Nå, men heldigvis ser det ud som om at 1,5 mm det er nok til at nå det ud til træet og få rammet det ind. Så skal vi bare se, om det kan blive til noget. Det er en lille smule svært, fordi der er for meget baggrund, men jeg håber på, at det mørke i træet kan træde mere frem, fordi den står på sådan en grøn bøgetræsblade. Det første skud færdigt, og det tror jeg kommer til at fungere godt nok. Men så lige herover bagi, så man kigger ind igennem herover, der kunne man godt jage sit Dreamy Forest-billede. Ja, som man kan se, så er den lige her. Så har jeg lige fotograferet skovstien med S-kurven på. Og jeg tror, jeg var heldig, fordi at, der kom den ene sky, der er. S-kurven er jo klassisk, kan man sige, at den giver jo, at man kigger ind i billedet, og man sejler lidt derind af for at se, hvad der ellers er. Jeg har igen følgt min egen filosofi og ikke har højt dybskarp. Jeg har fokuseret i midten af billedet, fordi jeg tænkte, det er der, man vil kigge ind. Og så bliver det sådan lidt, i mine øjne i hvert fald, mere interessant at kigge på. Jeg vil lige informere om, at Ricardo har fundet ud af, hvad det er, jeg hører på mine ørebøffer. Så han får tilsendt et print, når han engang har fundet ud af, hvad det er for noget, han ønsker. Så tillykke med det, Ricardo. Og til dem, der måske er nysgerrige over, hvad det er, jeg hører, så er det faktisk filmmusik. Det er filmscore.
Det er ikke popmusik, det er mere sådan noget stort pompøst noget, og det kan godt være rimelig vildt, når man sidder i skoven, og det er mørkt og alt muligt andet, og man så hører sådan noget hyggelig musik, men så tror man fandme, at man er midt i en gyser. Men det var sådan set det, jeg hører. Det hører jeg stadig. Jeg har hørt det hele mit liv. Så det er en ting, man skal prøve. Det giver følelserne ud på tøjet, og også nerverne en gang imellem. Som kan inspirere en, det er jo døde træer. Døde træer kan være enormt spændende og enormt krakeleret og have fin tekstur på. Så hvis man kigger heroppe bag, så står der faktisk et her. Og jeg havde også et hernede, som var interessant at kigge på. Jeg skal se, om jeg kan få fotograferet. Men det sjove er altid, der står altid de her træer, som bare går ud. Og så gror der alle mulige andre ting på det i stedet for. Men det tror jeg var det træ for i dag. For ikke at vi skal komme til at snakke døde træer hele tiden. Det jeg prøver på at fange, det er de her træer lige her om året, som får det første sollys. Og se om det giver noget spil i det. Det er rimelig spændende, men jeg er ikke sikker på, at det kommer til at fungere. Så, men det er igen bare for at prøve løs. Det er i hvert fald en fin morgen. Så har jeg lige været her en halv times tid og har lavet lidt optagelser af Grænskov, mens den vågnede. Det har været spændende nok. Måske glemte jeg lige at sige, at I skal huske at abonnere på kanalen, så vi kan få lidt mere gang i den. Det er jo lidt sjovere, når vi er lidt flere. Og hvis man ellers har nogle gode idéer, så skriv dem ned i kommentaren, nede under filmen her. Og ellers er det jo bare at komme ud i naturen og fotografere. Nå, nu er klokken ved at være 8. Og det er tid til for mig at komme hjem. Det skulle ved at være lidt koldt. Det blæste ikke i morges, da jeg tog afsted. Så jeg tror, at det er tid til at komme hjem. Næse løber og ja, kolde fingre. Så nogle gange er det sgu lidt besværligt at koncentrere sig. Og så ses vi jo bare til næste afsnit af den her kanal. Ha' det godt.